Lisbeth! Hvad er det, der skal ske nu? Det er playback-finale. Den store finale, som Køre 10 står for. Det er så fantastisk! Den største vinder, det vil være kritik for den, der står på showet. Ja, jeg er ved at være klar. Så er det ved at være tæt på showstart. Er du klar, Nicolaj? Ja, det er. Er I klar på showstart, drenge? Ja. Så er det ved at være tid. Foran scenen, så har vi to kameraer. Et til højre og venstre, der filmer tæt på scenen. Vi har vores teknikbog op bagerst med lyd, lys, følgespot og et bagkamera helt op bagerst. Hvis vi vender os op og kigger op på scenen, så består den af en firkantet trosopstilling. Det er blanke aluminium, man kan se. Forrest her har vi en masse frontlamper. Inde på selve scenen her, der starter vi med højtalerne. Så har vi en storskærm i hver sin side. Helt generelt på scenen har vi her foran to ramper, hvor publikum eller hvor de optrædende går op og ned. Og hvis vi går op på scenen, så kan vi se, at vi har to monitorhøjtalere siddende ude i hver sin side, så de optrædende kan høre sig selv. Så går vi lige op på scenen en gang. Hvis vi kigger lidt bagud igen herop, har vi en tværgående trods, hvor vi har hængt endnu flere parlamper på.
og en lille smule frontlys. Her kan vi se, at vi har valgt at sætte spejlkugler ud i siderne. Hvis man kigger bagerst, så har vi lidt flere lamper. Og til sidst bagvideovæggen med LED-bar i bund og moving heads bevægelige hoveder. Hvis vi går hernede i siderne af scenen, bag scenen, har vi to ramper igen. En her i det, der hedder dameside. Det er der, de optrædende kommer op og optræder. Og hvis vi kigger over i det, der hedder kongesiden, så er det den rampe, folk går ned af. Så når vi har et sceneskift, så kommer folk op her fra damesiden og går ned i kongesiden. Det her, det er videoafdelingen. Der har vi en producer. Ja. Og vi har forskellige afviklere. Vi har en, der sætter signal op til storskærm. Det er det, vi kan se i øjeblikket op på storskærm. En, der sender videoklip ud. Så har vi en herovre bag, der sætter videoklip ud til bagsceneskærmene. Og her foran, der har vi en videoproducer, der sidder og mixer alt sammen op til storskærmene. Altså alt det, der kommer ud fra kameraerne, der filmer scenen, som I kan se her på vores storskærm. Og her der er de 4-5 personer om videoafdelingen. Yes, det her det er bagsceneområdet. Det er her, der står forskellige hjælpere til at slæbe ting op og ned af scenen. Hver eneste gang, der er en ny klasse, der skal optræde, så tager de rekvisitterne op på scenen og fjerner de rekvisitter fra det nummer, der lige er blevet færdigt. Så her planlægger man alle sceneproduktionerne og skriver ned, hvor tingene og rekvisitterne skal være. Herovre bag i, der har vi lys, tekniklys, og der, hvor vi sætter mikrofoner på konferencer. Så det er det, der sker i bagsceneområdet. Det her er lydområdet. Det er her, vi afvikler lyden fra. En DJ-pult, to CD'er. Her afvikler vi numrene til playback-scenen. Det er her, vi starter og stopper musik fra. Lydpulten herovre, det er her, vi styrer mikrofoner, mikrofonniveauer og generelt niveau på musik. Og det, der står to mand og gør det, og det er det, der hedder lydområdet. Det her er lysområdet. Det er her, vi står og afvikler alt lyset. Den her computer, det er de bevægelige lamper, bevægelige moving heads, LED-farver på scenen. Og lidt røg også. På den her pult, der har vi almindeligt stationært lys, røgmaskine, frontlys, farvede parlamper og effektlys generelt. Der sidder tre mand her, en i midten, der sidder og koordinerer, og en lysmand her, der sidder og afvikler det konventionelle lys, det almindelige lys, og en lysmand her, der sidder og afvikler alt bevægeligt lys. Back 2017!
the Cowboy Joe. Come og se mit cowboy show. Her kom og spil the Cowboy Joe. Yippee-yay-yay, yippee-yay-yo. Her kom og spil the Cowboy Joe. Come og se mit cowboy show. Her kom og spil the Cowboy Joe. Yippee-yay-yay, yippee-yay-yo.